I dag vil jeg prøve at tage jer med i, hvordan det er, at jeg har tilvendt mine 2 ulvehunde til ikke bare en ny kat, men også den her nye kats 3 rigtig søde killinger. Til at begynde med, så er det første, jeg har brugt meget tid på, at inden killingerne blev født, at hundene egentlig mødte morkatten her. Og de mødte hende enten ved, at jeg holdt hende, eller de så hende, mens de var udenfor, og hun var indenfor, så altså igennem et vindue. Jeg kan sige, det smarte ved det er også, at katten relativt hurtigt får samme duft som hjemmet. Og det betyder faktisk, at du skal tænke rigtig meget på duft, når det er, at du har et dyr, du vil introducere din hunde for. De har langt nemmere af min erfaring. De har langt nemmere ved egentlig at acceptere det her nye familiemedlem, hvis du har brugt i hvert fald 14 dage på, at dyret egentlig får den samme duft som familien. At dyret egentlig er inde i rummet, uden at hundene nødvendigvis er, så der bliver spredt og delt lidt luftspor mellem hinanden. Det vil sige, at så lugter det lidt af den nye kat, så lugter måske lidt af killingerne, og killingerne de lugter jo lidt til det her med hunde, så det er også en rigtig god måde at socialisere på, og virkelig vigtigt fundament i forhold til netop at få en succesfuld sammenslutning af de her forskellige dyr her. Og dernæst så har jeg været meget forsigtig med killingerne, dem har jeg holdt rigtig meget. Jeg har været sammen med dem, siden de har været helt små, og vist hundene dem på afstand, at der er en lille killing, og ære den, og siger, at den er sød og roser hundene med gode godbidder. Det er ligesom dem, jeg har med i posen. Jeg har både deres almindelige foder, og så har jeg nogle gode godbidder. Og det er en rigtig god idé, at du starter med nogle af de bedste godbidder, du overhovedet har, netop så du kan kommunikere med hunden. Og det kan også være, at du skal starte med at tænke, okay, nu kan min hund det her med, at den er interesseret, når den ser katten eller kattekillingerne gennem vinduet. Okay, hvad vil der så ske, hvis det er, at du kan samarbejde med en anden person, som egentlig holder katten eller kattekillingen, mens hunden er i det samme rum. Start altid med én hund ad gangen, og så altid tænk over, at katten, det er den, vi lytter til. Det vil sige, at hvis der er en kat, der læser, så skal man komme hen til menneskemoren. Hvis der er en kat, der føler sig trukket, eller trukket op i en krog, så skal man komme hen til menneskemor. Og der er altid kun én hund, der snakker med én kat. Det er aldrig 2 eller 3 hunde, der snakker med én kat på én gang. Det er sådan reglerne, vi har herhjemme. Løber en kat væk, så skal man ikke løbe efter den. Man må gerne gå, men man må ikke løbe efter en kat. Hvis katten langer ud, som katte gør en gang imellem, så har jeg brugt meget tid på at lære mine hunde, at de skal for det første komme til mig, men at det ikke var alvorligt. Det betyder, at hvis det er, at en af kattene for eksempel slår ud efter hende her, at hun så ikke bliver sindssygt ked af det, og vil tage at trøste den her kat ved at slikke den i munden. Eller omvendt set, at hunden den faktisk bliver aggressiv, fordi den føler sig truet af katten. Til en positiv oplevelse rent verbalt og gøre hende opmærksom på, det var lidt fjollet, det var lidt skørt, det kunne måske godt lide, men jeg kommer lige hen til mor på en godbid. Fordi så kommer der ikke noget brud i tilliden der. Det er rigtig vigtigt for mig, at hvis man gerne vil have, at tingene er vellykket, så bliver man også nødt til at læse begge dyr, som har meget forskellige måder at udtrykke sig på. Og man bliver nødt til at lære dem, hvordan de så kan kommunikere med hinanden. Og gradvist lige så stille justere og rykke på nogle væremåder, hvor dyrene egentlig kan være sammen. Vi har jo allerede en kat, Drøng, som nogle af jer kender, som ulvehundene de sover med om natten, inden sammen med os. Så der er en grundforståelse der, at ulvehundene sagtens kan se et mindre dyr som familiemedlem. Men der er også det her i det, at vi skal også huske på, at socialiseringen vil tage tid. Og det er en stor proces, og man må endelig ikke forhaste sig. Fordi et er så, når hunden ligesom ser katten, mens du har den, ja. Noget andet er træningen til tilvændelsen af, når katten så er i bevægelse. Her giver det jo så rigtig god mening, at når katten er i bevægelse, at hvis du kan på en eller anden måde frembringe reaktionen for katten, fordi hvis du kan frembringe den, så kan du styre reaktionen til din fordel. Det vil sige, okay, du ved, når du kaster den her godbid eller den her ting her, som kun katten render efter, at du ikke skal være bekymret for, at hunden lige pludselig render efter det. Så der skal være noget impulskontrol, der ligger på plads for inden, men der skal simpelthen også være en automatik i, at du kan styre, okay, nu er min hund ret kontaktbar,
Nu vil jeg prøve at øve den her kat, der kommer løbende forbi. Og så roser jeg min hund med nogle af de bedste godbidder, mens jeg måske giver katten nogle lavere værdifulde godbidder. Men du skal have din impulskontrol på plads. Og det vil også sige, som du kan se her, så har jeg både et bær med mad, og jeg har nogle af de gode godbidder her. Det vil også sige, at hvis du har en eller flere hunde, så skal der være sådan en grundlæggende forståelse af, at de her godbidder her, det er nogle mennesket uddelegerer. Så det er ikke noget, man kan blive uvenner over. Fordi nogle hunde kan godt føle en form for ressourceforsvar, ikke kun i forhold til hinanden, men også i forhold til andre dyr. Så det vil sige, at hvis jeg giver katten godbidder, så skal der være sådan en indforstået regel med, sådan en almen pli med, at hunden ikke tager det, den anden lige har fået. Når det er, at hunden den skal tage hils på katten første gang, og det er der, hvor man nogle gange godt kan få sådan helt, jeg håber, jeg har gjort forarbejdet ordentligt, fordi det er der, hvor du enten lader hunden snuse til katten, mens du har den. Det er en god måde at starte på. Noget andet er så, når katten kommer ned og selv skal søge hunden. Så hvis jeg mærker tit og ofte, at det er hende her, der bliver lidt for hurtigt, lidt for meget. Ikke fordi hun er ond, men fordi hun bliver så glad, at hun nærmest ikke kan være i sig selv, og så bliver hun lidt vild, når det er. Hvor ham her, han er mest af alt interesseret i kattebakken ved kattene. Det synes jeg godt nok, jeg synes, de der katte der, de er overrated, så det mest interessante for ham, det er helt klart den her kattebakke. Hvad kattene laver, det må de egentlig selv for. Men når det er hende, hun bliver lidt for vild, så i stedet for, at man rykker hunden væk herom, så vil jeg hellere, at jeg sniger min hånd ned mellem min hund og dirigerer hovedet væk. Fordi så får man ikke sådan lidt en naturlig respons på, hvis du hiver hunden væk bag hunden, eller bag hundens ører og hiver den væk fra noget, den er i gang med at undersøge, så kan man godt få en refleks, der hedder. Og det vil vi rigtig gerne undgå, fordi det er en refleks. Men man kan sige, at det er ikke særlig ønskeværdigt. I godbid i, og så får hundens hoved væk. Det vil også sige, når du giver din hund en godbid tæt på en kat, giv godbiden væk fra katten af. Drej hovedet bare lige en smule og ros hunden. Det kan være, at du siger, lad den lige være, og så giver du godbiden herover. Ja. Så tror jeg faktisk, vi er ved at være klar til at hive kattene ud. Så giver jeg lige mislingerne lidt her. Og så får jeg lige lidt Og hvis din hund bliver lidt for ivrig i forhold til godbidderne, så vil jeg helt klart overveje at gå ned, måske gerne ned til nogle lidt lavere værdifulde godbidder. Jeg kan jo godt se, at begge mine hunde de var mere modtagelige for at spise dem her. Nogle gange kan man mærke det på ivrighed, at vi tager godbidderne med, at man skal skrue lidt ned på energiniveauet. Og det er det, jeg sådan set gør nu. Så bliver jeg lidt mere afslappet i det, vi gerne vil arbejde med, det er netop ro omkring kattene. Så når de her katte her lige har fået lov til at spise deres godbidder op, så siger jeg, at jeg har nemlig en kommando til hende her, og ham her, men han er knap så interesseret, som egentlig handler om, hvornår hun må sige, hvornår hun må møde de her katte her, altså hvornår hun må undersøge dem. Og den kommando siger jeg ikke endnu, fordi jeg vil gerne have sådan lidt mere struktur på dem. Når jeg så ligesom føler, at jeg er klar, så siger jeg, Pernille, ser du? Yes. Godt. Skal vi lige have sådan en lille en her? Godt. Godt. Jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg har en lille lysning herovre. Jeg giver godbiden derovre til. Og så vil jeg måske gerne have et lægter. Godt. Lægter. Lægter.
det I kan høre, det er kattene, der drøner rundt og er kattekig. Det er flot, mand. Og så tager vi ham her. Og så har vi en misling mere herovre, som også gerne vil prøve at smage lidt med. Hvor er I dygtige. Ja, hey. Jeg lægger den der, så katten. Og så fodrer jeg min hunde, fordi jeg roser dem for, at det de har gjort, de har forholdt sig i ro, mens katten har lavet noget, der var ret spændende. For eksempelvis, at de fik den her godbid. Jeg passer på med at kaste en godbid, fordi jeg ved, at der er en god sandsynlighed for, at de her killinger her, eller Luna-mor, hun tænker, at hun skal efter det. Ej, det var flot. Ja. Så når katten gør noget, som hun godt kan være sådan lidt så gør jeg ligesom jeg sagde der med nøj. Ja. Øj, super. Ja, kan du lægge dig igen? Godt. Så jeg tager ham her, så det er tydeligt, for hun han går ikke ind og tager den med plads. Løfter ham herom, og så giver jeg ham en lille godbid. Og så får de her den her. På den her måde, så skaber man også en form for tryghed blandt hund og kat. Men stadigvæk, så er jeg over at passe på. Og det er bare en af de ting, der er ved, at man har killinger, det er, at de er nogle ballademager. Så fortæller hunde, det er okay. Kattene, de kan lave noget larm en gang imellem, vi forholder os roligt. Jeg er dog ops på, Pernille, når det er, at killingerne går i hendes bagende. Fordi hun har prøvet med vores kat Døgn, at hun er blevet bidt i, mens hun havde hendes løbetidsperiode, blev hun. Så derfor er jeg lidt opmærksom på, når de kommer bag ved hende, og hun føler lidt, at de vil til at undersøge hendes skrive, fordi det skal de. Så der igen, der vil jeg hellere have, at hun rejser sig og fortæller hende denne her form for løsningsforslag, hvis det er, at katten eller killingerne gør noget, som hun føler er grænseoverskridende, så vil jeg hellere have, at hun rejser sig og går væk fra situationen, end Nå, Musse. Det var flot. Det var flot. Øj, den er sød. Ja, den var sød. Det var flot. Kan du sige hallo? Say hallo. Say hallo. Nu er vi mere optaget med rødheder. Så er det jo roligt. Ja. Godt. Super. Du går derover. Kan du sige hallo? Say hello. Roser hende altid for at komme tilbage til mig. Hej, Lus. Det som jeg så vil til nu, fordi et er hundene, de kan godt være i det her med, at kattene de drøner rundt hernede forbi og bagved og vælter ting. Og det bliver ret gode til, men vi har også brug for en tid for at træne dem til det. Kontakt. Så det som vi så skal kigge på, det er jo ikke nok, at hundene er vant til, at kattene bevæger sig. Kattene skal også vende sig til, at hundene bevæger sig. Så nu prøver jeg lige at lave et træningssetup. Fordi det duer jo ikke, at kattene bliver bange, hvis det er, at hundene de laver en eller anden type bevægelse. Fordi de skal begge to være her, og de skal selvfølgelig ikke lave bevægelser mod hinanden, men hunden laver bare nogle gange bevægelser, som kattene gør. Så derfor kræver det også, at vi arbejder med, at hundene gerne bevæger sig, og ikke kun er i den her stillestående stand, men også er i nogle andre bevægelsesmønstre. Og det er det, jeg vil prøve at illustrere. Og jeg tror, at jeg starter med begge hundene, fordi det er bare det nemmere. Ja. Okay. Men. Godt. Den har en lomme. Ja, super. Der kunne du se præcis det her, jeg snakkede om med at lære kattene, at når hundene bevæger sig, er det ikke fordi, at de er ude på noget, men de rejser sig bare. Du kan tydeligt lige se den her kat her, den blev sådan lidt hvide. Det er også en stor en. Ja, det jeg gerne vil have, det er at bruge mit lydighed, som en hund lige kender i foran. Ja, så. Godt, super. Så. Stop. Yes. Oj.
fremme, han er uimponeret. Så prøver jeg lige at bevæge mig lidt rundt selv. Stille. Bevæger mig lidt rundt. Ser om hundene, hvordan de tager det. Så det jeg også godt kunne tænke, det er, at nu tager jeg de begge mine hunde herover. Og så kalder jeg dem lige til mig. Her! Sit. Sit. Stå. Yes. Igen øver jeg rolighed, mens killingerne bevæger sig. Yes. Yes. Så det vi egentlig arbejder med, det er egentlig, at vi øver hundene i at blive tilvænnet til kattenes bevægelser. At han rejser sig op, det må han. Hej. Den her, hun er sådan lidt mere nervøs end mig. Så den er vi lidt mere forsigtige omkring, fordi hun er lidt nervøs. Jeg prøver lige at tage den her en gang mere, og så ser vi, om vi kan fange kat. Yay! Haha, gør I det? Super! Yes. Okay, say hello. Say hello. Så lige nu i hundenes hoved, der er jeg faktisk mere vigtig end det her med kattene. Og sådan har det ikke altid været, men der er vi kommet til i træningen. Hundene skal kunne blive ro, selvom katten er spændende, skal man ikke altid have en lys på. Man skal sove inden for sine normale sovetimer. Og nogle gange gør katten noget weird shit, men det skal man altid have. Så mere ro, mere træning, og vi har heldigvis lige flyttet hundegrup. Yep, det var det jeg havde til jer. Jeg håber det kan hjælpe jer med nogle af de problematikker eller mindset, der giver god mening at have, hvis det er, at man netop tænker, at man gerne vil have en kat ind i hjemmet.